11.000 børn og unge under 18 år er anbragt uden for deres hjem. 30% får aldrig job eller uddannelse. 40% har ikke afsluttet folkeskolen. 22% er på kontanthjælp. 17% er på førtidspension. Mit liv før Unik, det var meget trist. Jeg levede et meget indlukket liv. Jeg havde ikke nogen social kontakt med nogen mennesker på grund af en depression. Jeg havde ikke rigtig kontakt med omverdenen og valgte at leve inden for min egen fire vægge. For mig der er Café Unik med til sådan at slippe det pres, samfundet på sin vis lægger på vores skuldre. Det er jo ikke til at holde ud og se på unge mennesker, som vi kan se, de er bare på vej mod den evige forsørgelse. Det er jo ikke det, vi ønsker. Anbragte børn og unge lider under dysfunktionelle forhold, blandt andet dårlig trivsel, diagnoser og psykiske vanskeligheder, manglende selvværd, isolation og ensomhed. Jeg er formand i foreningen Børns Trivsel, og vi hjælper og støtter børn og unge op til 30 år. Jeg fik heller ikke noget efterværn, da jeg kom ud fra anbringelse. Jeg flyttede ud i en lejlighed for mig selv og tænkte, nu skal jeg bare klare mig selv. Og det kan man ikke. Altså, jeg havde ikke lært noget om økonomi, om husholdning. Jeg kunne lave mad. Det var det. Altså, jeg kunne overhovedet ikke klare mig selv. Så alting væltede fuldstændig for mig. Det, som jeg ser Projekt Unik kan, og det, som har været givende for mig også før, hvor jeg ikke kendte til Projekt Unik, det var et behov for, at der er et fundament, der er et bærende fundament, at der er nogle relationer, og der er nogle spejlende øjne, som kan give en tryghed, der gør, at jeg helt automatisk vil rykke mig og får lyst til både at efteruddanne mig, men også at kigge på, hvad kan jeg, hvad har jeg af ressourcer. Men det kræver et fundament, og det kræver en ro og en rummelighed og en kærlighed, som er noget af det, jeg synes, der er helt unikt ved Projekt Unik. Man kan dele sine små sejre. Det der med at kunne komme over et eller andet sted og være stolt af, jeg fik 12 i min eksamen på grundforløbet. Det vil jeg dele med andre. Det er sådan en tom fornemmelse af at komme hjem, være stolt af et eller andet og ikke kunne fortælle det til nogen. Det, som jeg ved omkring Projekt Unik, det er, at vi faktisk kan se, at det har en dokumenteret effekt, og det kan rykke unge mennesker. Tidligere anbragte børn og unge har markant større risiko for at få tvangsfjernet egne børn. Følgevirkningerne af en tidligere anbringelse påvirker også de nærmeste. Projekt Unik hjælper med at bryde disse mønstre. Hvis jeg ikke havde Unik, så havde jeg ikke haft en baggrundsviden om, hvad min diagnose egentlig betyder, hvornår min diagnose den slår ud. Det er jeg blevet ret så bevidst om. Også med hensyn til, hvordan jeg reagerer over for min datter. Min kæreste har i hvert fald kunnet se mange forandringer. Og der er sket rigtig meget fremskridt, vil jeg sige. Rigtig meget. Nogle gange er det ligesom at være sammen med en helt ny Christina på en eller anden måde. Jeg kan se, at vi har nogle unge mennesker her, som har haft det rigtig svært, har været anbragt, har været helt nede, som måske med de gamle dage ville have givet op og givet førtidspension. Men ved at komme ind her, ved at langsomt at få selvtillid, så kan man altså pludselig gennemføre en uddannelse, komme ind på arbejdsmarkedet og blive helt almindelige borgere, ligesom os andre. Det er et super godt projekt. Det her med at gå ind og støtte og håndholde på den her måde har brug for driftmidler, fordi vi skal kunne få det hele til at løbe rundt. Men vi har også brug for jeres støtte til at kunne gøre det ordentligt, sådan så vi kan blive videre med at evaluere og måle på den her effekt, det har for de unge. Sådan så vi faktisk kan sprede det ud som en landsmodel, men også så vi kan begynde at gøre det ordentligt. Fordi det er jo det hele handler om. Det er, at vi for en gang skyld står sammen og løfter i flok. Løfter det område, som har været så forsømt, som vi har talt om i medierne, i kommunerne, i vores samfund i rigtig mange år. Der skal noget andet og noget nyt til, og det er rent faktisk det, vi prøver på i Unik. Vi har simpelthen ikke råd til at lade være.
Vores samarbejdspartnere og Projekt Unik arbejder på at videreudvikle indsatsen til en fremtidig samfundsmodel på efterværnsområdet.